alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har mig og Alda, vi har tænkt os, at vi skulle træne og lave lidt opgaver. Så det vil vi egentlig bare lige gå i gang med. Og jeg er inde på den her dumme Johanna Breezeboard, tror jeg man udtaler det. Er vi startet? Ja. Der var lidt tekniske problemer med din. Er vi om det? Ja, der var så du sagde mit navn. Det er okay. Det biber vi bare lige ud. Er vi startet, Lilian? Ja. Okay. Så jeg laver opgaver på den her Johanna Og jeg Breezeboard. træner på den her. Ja, hun træner. Så det kommer vi egentlig bare lidt til at gøre. Jeg finder lige en opgave, hvis jeg lige kan få lov til at Og så på nogle tidspunkter, så tager vi lige nogle updates og mødes et eller andet sted. Ja. I må altså lige skrive, hvis I kan høre mig. Jeg tror, jeg løser op for Penta. Hvad? Jeg tror, jeg løser op for Penta måske. Der gerne lige ville være med, så vi skulle lige snakke med hende en gang. Så nu er hun også lige med, og vi kender hende faktisk overhovedet ikke. Men sådan updaten var, at jeg fik lavet 2 opgaver, tror jeg det var. En af dem, hvor jeg skulle hele vejen til Fort Penta og alt muligt, og så, ja. Og så var det også, ja. Men så kom jeg også i niveau 4 på brugeren. Nå, Alda, hvad er din update? Klaus, du forbi. Hvad er din update, Alda? Nej, Alda. Jeg fik min lille hest. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Barry Buddy i niveau 14. Så
Eller var det niveau 13? Det var niveau 13, jeg fik den i. Og det er jeg meget glad for. Jeg tror, det bliver min mesterskabshest. Mhm. Det var egentlig bare alt for den her video. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses! Hej hej!